Når jeg indgår et samarbejde, så skal det føles rigtigt i både maven og hjertet. Og Blikke Fuglsang, dem har jeg haft samarbejde med i over et år, og det føles bare stadigvæk helt rigtigt. Og derfor er jeg altså også sindssygt glad for at præsentere de her smukke nyheder for jer. Det er fra Savannah-serien, hvor der i forvejen er ankelkæder, halskæder og armbånd. Det er stålsmykker, så de er så vandfaste. De her, de er simpelthen så pæne. Og de her, de går altså op til størrelse 68. Og det er altså ringe til maks 295 kroner for de guldbelagte. De her, de er så pæne, og nu vil jeg altså lige vise dem på og præsentere dem lidt for jer. Vi starter ud med den her vanvittigt smukke ring. Jeg håber kameraet det kan fange, hvor flot den her den er. Som sagt, så er den jo både stål, men så er den altså også i guldbelagt. Jeg synes simpelthen, den er så pæn. Den her skal du være ops på, at den skal du have et nummer større, end du plejer. Og det er simpelthen på grund af højden på den, så bliver den en lille smule mindre. Men den her, den synes jeg er flot. Den larmer lidt på den fede måde. Stadigvæk elegant og bare sindssygt pæn. Er du i tvivl om, hvilken størrelse du skal have, så kan du hos Blikke Fuglsang bestille en gratis ringmåler hjem. Du kan også gå ind på deres hjemmeside, der er altså også en rigtig fin størrelsesvejledning, hvor du selv kan måle dine egne fingre. Men den her, den synes jeg virkelig, den er så flot. Den her synes jeg altså også, den er sød. Den er meget mere enkel, og så har den de her runde, bølgede former-agtigt. Det jeg synes, der er fedt med den her, du kan enten vælge bare så en på, du kan tage 2 på i guld, men du kan altså også kombinere guld og sølv. Det synes jeg altså også, det kan noget det her. Det synes jeg, det er virkelig, virkelig pænt. Og det er lidt sjovt, fordi da jeg startede samarbejde med Blikke Fuglsang, der var jeg faktisk sølvpige. Men jeg er altså endt med at blive rigtig, rigtig glad for guld. Men noget jeg også synes er mega fedt, det er, hvis vi mixer guld og sølv. Det synes jeg altså, det ser mega, mega fedt ud. Det her, ikke? Det synes jeg også, det er vildt pænt. Den her synes jeg altså også bare, den er super, super sød. Igen guldbelagt og i stål. Og virkelig bare fin. Jeg ved ikke, om kameraet kan fange de der små billeder, den har. Ellers så klik ind på linket, så kan du bedre se den derinde. Den er altså virkelig bare sød. Fylder en lille smule, uden at fylde for meget. Jeg synes virkelig, de er fine. Og her er der altså fingerringe til 295 for guldbelagt og 250 for stål. Det er jo en vanvittig god pris, synes jeg. Og så er der sådan, du kan på altid. Du behøver altså ikke tage med, hvis du skal ud og bade. Virkelig bare nogle vildt søde fingerringe. Den her synes jeg altså også bare, den er vildt flot. Den har både sådan lidt feminin. Den er smal her hele vejen rundt, men så har den sådan lidt grove, sådan lidt ruflet overflade. Jeg ved ikke, om jeg hurtigt kan fornemme det. Men virkelig sød. Altså, jeg synes, den er så cute, den her ring. Og det her, det er jo altså også oplagt. Lige om lidt, så er der altså morsdag. Så hvis du står og mangler en god idé til morsdag, som ikke koster en hel masse, så er de her altså mega gode. Og der er jo så mange forskellige at vælge imellem. Men den her, synes jeg altså også bare, den er mega pæn. Den her, den er altså også helt vild med. Jeg synes, den er så fin. Igen, så har den der lidt ruflet overflade, jeg ved faktisk ikke, hvad man kalder det. Men mega flot ring. Og her igen, der kan du altså kombinere guld og sølv. Så får du sådan endnu mere grovt look. Det kan jeg altså virkelig godt lide. Den her synes jeg, den er sindssygt flot. Som jeg sagde før, morsdag lige om lidt. Men du kan også godt bare forkæle dig selv. Det må vi altså også gerne, ikke? Og med sådan nogle smykker her, der ikke koster ret meget, så synes jeg bare, det er værd at klikke det her hjem. Jeg synes simpelthen, det er så pænt, altså. Den sidste ring, jeg lige skal vise jer, det er den her. Jeg synes simpelthen, den er så vanvittigt smuk også. Det er ligesom sådan 2 ringe, der går ind i hinanden, og jeg synes bare, det kan noget. For mig symboliserer det her sådan lidt evighed. 2 hjerter, som fletter sammen. Det er jo ikke hjerter, men det er bare sådan 2 ting, som fletter sammen. Og det her, det synes jeg også, det er oplagt at give i gave også, ikke? Altså, jeg tror, min egen datter, hun skal have sådan en gave her også. Jeg håber ikke, hun ser den her story. Men det her, det er også noget, som bare for mig symboliserer evighed, og vi er flettet sammen. Det kan jeg virkelig godt lide. Og så synes jeg bare, det er så fantastisk, at et firma som Blikke Fuglsang, at de altså har set også plus-size kvinder, og har lavet fingerringe helt op til størrelse 68. Så vi kan altså også få nogle ringe til vores små buttede fingre. Det synes jeg er helt fantastisk. Men hop ind og tjek det hele ud. Jeg synes, det her det er en vanvittig lækker serie. Jeg glæder mig i hvert fald selv meget til at skal bruge de her fingerringe.